Hej og velkommen til denne her lille præsentation, hvor jeg ligesom vil prøve at fortælle lidt om, hvordan jeg selv laver risikospredning i min daglige handelsdag. Det jeg har gjort, det er, at jeg har brugt rigtig lang tid på at finde nogen, der er rigtig dygtige til at handle valuta. Og det jeg har gjort her, det er, at jeg har fundet en, der er usandsynligt god til det gennem automatiseret handel. Og derfor har han fået lov til at få nogle af mine penge og handle med. Den ligger ved hotforex.com. Og når I har lavet en konto her, jamen så logger I ind. Og når I er inde på den, jamen så her i drop-down-menuen, der kan I gå ind og vælge, at det skal være under FSC-regulationerne. Og har I ikke den her feature, jamen så skal I lige trykke her og få noget live support og sige, jamen det I skal bruge jeres konto til, det er at handle via en PAM-server. Så fikser de det for jer, og det kommer et link, I skal godkende, at det her det er det I vil. Og så snart det er i orden, jamen så får I den her mulighed, hvor I kan gå ind og vælge, at I vil gerne handle under FSC-regulationerne. Når I vælger den og trykker OK, jamen så kommer der herover en ny mulighed, hvor der står V2 Accounts for PAM. Og når jeg trykker på den, så kan I se alle de forskellige PAM-accounts, der nu kører på det her site. Og jeg mener, der er omkring 400 af dem. Og som I kan se, hvis vi går ned og kigger i bunden, jamen så kan det ikke engang være at snakke om, de har tabt alle pengene. Og det er tit ofte det, der sker netop for sådan nogle server som dem her. Derfor er det meget vigtigt, at man går ind og vælger med omhu. Den her ligger som nummer 1 her på serveren. Det skal forestille at være den, der er mest fantastisk. Den har lavet 1016% i afkast. Haft et drawdown, det vil sige et maks tab af den samlede kapital på 22,87%. Hvis man så går ind og kigger lidt nærmere på den, jamen, så kan man gå ind og kigge på, om den nu også er så god, som det som tallene viser, den er. Det første jeg kigger på, det er success fee, som hedder 30%. Så er der en penalty på 5%. Det vil sige, at for det første tager han 30% af alt, hvad det her system det tjener hver måned. Det synes jeg selv er forholdsvis meget, eftersom det er mig, der har hele risikoen, da det er mine penge, den handler med. Det næste jeg kigger på, det er 5% i penalty. Det vil sige, hvis jeg inden for den første måned, som der står her, ønsker at trække mine penge ud, for jeg mener ikke, at den kører som det, jeg havde forestillet mig eller ønsket mig, jamen så tager han simpelthen 5% i gebyr fra starten af, for ligesom at sige, jamen du har ikke givet mig mulighed for ligesom at vise, hvad jeg kan, så nu tager jeg lige lidt gebyr for det. Det næste jeg kigger på, det er balancen. Og hvis vi kigger på balancen her, vi har jo $84.000 her på kontoen, men equity hedder kun $30.000. Det vil sige, at hvis vi går herned og kigger på floating profit loss, så er der et tab på $53.000, hvilket betyder, at der i øjeblikket er samlet et tab på det her system på omkring vel 70% af kapitalen. Det betyder, at den måde som sådan en server den kører på, det er, at så snart en handel er lukket, og den er afsluttet med handel, altså om det er fortjeneste eller tab, jamen så opgør man så, om der har været den sammenlagte overskudsgrad på den her managers serversystem. Så derfor kan han godt ligge med 1000% i overskud, men reelt set har smidt alle pengene væk. Fordi det han gør, det er egentlig, at han ligger og lukker alle de indtægtsgivende handler. Han får nogle procenter af det, og så er han lidt ligeglad med resten af kapitalen, fordi hvis han lukker dem, jamen så får han ikke nogen indtjening selv. Så han er egentlig forholdsvis ligeglad med jer som investorer. Han vil bare gerne have jeres penge. Det er det første jeg kigger på, det er meget vigtigt. Og så hjælper det ikke så meget, at man går ned og kigger på, jamen afkastgraden ser jo fantastisk ud. Fordi reelt set, så er der jo ikke et afkast, men samlet set, så er der et generelt stort tab på systemet. Det næste jeg går ind og kigger på, det kunne være en anden server, som for eksempel den der ligger her som nummer 7. Det der er med den her, det er, at han tager så 60% i success fee, det vil sige 60% af hele overskuddet, det forsvinder inden I ser det. Det er den første ting, som jeg ikke bryder mig om ved det her system. Det næste, det er penalty fee, 5%. Jeg synes stadigvæk, det er forholdsvis meget, især hvis du har en forholdsvis stor kapital at starte ud med. Jamen, det der gør, at man trækker pengene ud, det er som regel, at den genererer tab, og så kan jeg så lægge 5% til, for at stoppe mine penge ud før tid, hvis ikke jeg har lyst til at miste hele den første måned. Det bryder jeg mig generelt ikke om. Det næste jeg kigger på, det er igen balancen 60.000, equity 10.000. Så siger det mig, at der må være en gevaldig floating profit loss. Og som I kan se her, ja, det er der også 5/6 af kontoen er allerede væk. Og så hvis vi går ned og kigger, jamen igen, fine afkast, det kan vi bare igen ikke bruge til noget, fordi det han ligger og laver,
Det er egentlig, at han tager han 60% af overskud, og så lader han tabene køre. Det er jeres problem. Og når der så ikke er flere penge, så starter han forfra. Så sådan nogle systemer er det meget, meget vigtigt, at I har øje for, at det ikke bare er at gå ind og kigge på, hvad der står herude i listen af gains. Det er ikke absolut nødvendigt bydende, at det er det, der beviser, at den her server den er god. Så efter jeg har brugt rigtig, rigtig lang tid på ligesom at gennemgå server, så har jeg fundet en her på det her system, eller på den her website, under den her børsmælder, der kan bruges til noget som helst. Det er det system her. Det ligger med en succes fee på 15%. Det har en penalty fee på 5%. Det har en balance i øjeblikket på knap $500,000. Den har en floating profit loss på $1,500. Det vil sige, det er under, det er omkring vel 0,5%, under 0,5% af kapitalen i øjeblikket, der er i tab. Den ligger med mange forskellige valutakryds. Det betyder, at der også er gode muligheder for at tjene penge, selvom den bliver fanget i et af krydsene. Den ligger også med et stabilt godt afkast. Jeg har haft kontakt til ham, der har serveren, for at vide, at i den her periode, der har der kørt test, det er efter den er sat op, og så har han øget risikoen. Der har været en fejl på serveren, og den er blevet rettet, og den var her i august. Og hvis man går ind og kigger herfra, efter han står ophører med at køre test, trods der har været et drawdown her, jamen så ligger den stadigvæk med et snit på den gode side af 13% om måneden. Det kan man generelt ikke klage over. Jeg vil så gerne vide lidt mere konkret om den her, og derfor har jeg været inde og kigge på en website, der hedder MyFXBook. Her kan I gå ind og finde alle mulige forskellige data om forskellige systemer. Af ukendte årsager, så er der noget, som gør, at jeg ikke på den her computer kan gå ind og se de her ting, men jeg har en screenshot, der viser jer lige om lidt. Hvor det især, I skal være opmærksom på, det er, her kan I se alle drawdowns, altså ikke kun dem, der er realiseret, men alle teoretiske drawdowns. Dem, der ikke er realiseret, er altså også med her. Det er en vigtig ting at have med. Derudover så kan I se, jamen, hvad har den ellers lavet i afkast. Jamen hvis vi går ind lige og opdaterer her, får vi lige se, hvad den har lavet indtil nu i dag. Får vi lige en fejl. Prøver vi lige igen. Så kan vi se, jamen indtil videre her, der har den lavet 0,4% i dag på kontoen. Derudover så har jeg også mulighed for at se, jamen, hvad har den lavet i den her uge, den her måned eller i år indtil dato. Den går ind og regner alt med det her system. Så derfor så er det et rigtig godt sted at gå ind og kigge på tingene. Sådan et sted, som I kan se de her profit loss. Det ser sådan her ud. Hvis I går ind og vælger den, der hedder drawdown, så kan I gå ind og se procentvis dag for dag, hele perioden igennem, hvordan det er gået. Og det her, det er den fejl, vi havde i august. Der var en 40% drawdown. I kan også se, hvordan de har været dag for dag hele vejen igennem og frem til i dag. Og I kan se, jamen normalt, så er udsvingene op til en knap små 10%. Og det har været meget voldsomt. Den har været på 13, jeg tror det var 13,3, jeg kunne se det på den anden computer. Det er stadigvæk inden for noget, jeg mener er acceptabelt. Især hvis man kigger på, at afkastet hedder omkring et sted mellem 10 og 15% per månedsbasis. Det er nogle af de ting, som gør, at jeg siger god for den her server, at det er en, jeg synes, der er interessant. Det jeg så har været inde og få lavet en aftale med ham om, det er, at eftersom jeg har forholdsvis mange penge kørende i hans system, så vil jeg godt have lidt rabat. Og når jeg går ind og kigger her ved Hotfork, så har han lavet en ny server. Og den har vi her, den hedder Sector Capital. Den er her. Vi kan lige hoppe et tand tilbage igen. Lige vise jer. Der er en lås på. Alle dem, der er en lås på, det er private server. Det vil sige, at der er nogen, der kører den. Det kan være store fonde, kapitalfonde, selskaber, whatever, der har valgt at lave sådan en server. Og der har I under ingen steder mulighed for at hverken at se det ene eller andet på dem. Den her, den har jeg fået lås på, ikke fordi jeg har lyst til at have det, men fordi han har givet mig noget rabat, og han er ikke interesseret i, at andre skal have den her rabat. Jeg har dog fået lov til at videregive data til den her server, til dem jeg kender og dem jeg snakker med, og det er så derfor jeg har skrevet op på min Facebook gruppe, at I har mulighed for at logge ind på den her server.
Så jeg vælger den her server, og grund til, at den er særlig interessant, det er, at jeg har fået ham til at sætte penalty fee ned til 2% den første måned. Det vil sige, at det kun er 2% af den samlede kapital, der forsvinder, og så har jeg fået ham til at reducere 1% på success fee. Det lyder ikke meget, men på et års basis, hvis man har tilpas mange penge, jamen så giver det alt sammen lidt. Her kan I også igen gå ind og se alle de her ting. I øjeblikket står der 0, fordi den først kommer op og starte muligvis herfra på mandag af. Men der har I mulighed for at komme ind på den her server. Jeg sørger for, at I får et password, i og med, at I kan gå op og se den her. Jeg regner med at uploade filmen til YouTube, så I kan se den der. Den måde, I gør det på, det er, at når først I har overført penge til systemet, jamen så går I ind og vælger Invest Under Sector Capital. Så trykker I her, skriver I det password ind, I har fået igennem den e-mail, I har fået, da I oprettede kontoen, taster det beløb ind, I gerne vil have, trykker Add Funds, så går pengene automatisk over på det her system. Og når så systemet her det kommer op og køre, jamen så begynder den at handle med jeres penge. Når I så har kommet så langt, at I har fået det her op at køre, så er det altid rart at høre, hvad der foregår, eller i hvert fald selv kunne kontrollere det. Og hvis I går ind på My Investor Account og Trades, så kan I se alle lukkede handler, der er sket det seneste døgn. De ser sådan her ud, hvor I kan se manageren, I kan se åbne og lukket kurs, hvornår de er lukket på tid, kommission, swaps og profit loss. Og profit loss er nok den, der er mest interessant. Der kan I gå ind og se, hvor meget I har tjent på hver eneste handel. Hernede i bunden, der kan I så se kommissionen indtil videre, den har været 3,56 swaps. Ved jeg reelt talt ikke, hvad er. Men indtil videre, der har profit loss på den her konto været $39 for i dag. Den her konto, den ligger og kører med $8.000, og den har lavet knap $40, så kan I regne ud, at den har lavet cirka 0,5% i dag. Og hvis jeg går ind og regner ud, hvad den har lavet i snit i den periode, den har kørt, den startede med 1450, og derfor så ser det småt ud herhen. Men siden jeg øgede her fra 7350 og op, jamen der har den genereret, hvad der svarer til omkring de her 13% på månedsbasis. Altså det samme, som jeg får ud af det, hvis jeg går ind og kigger på samlet afkast siden, jeg tror det var juni sidste år. Det giver også omkring 13%. Så der skulle være gode muligheder for igennem den her server at kunne tjene omkring, ja måske 10% om måneden med en reduceret risiko. Når nu I kører på sådan et system, så kan det være rart lige at kunne følge med i, hvad der egentlig sker, og det jeg fortalte jer om med equity, det er, at her kan I se balancen, at jeg startede med 7.350, jeg har tjent knap $1.000, siden jeg startede. Min equity ligger i øjeblikket på 8.202, så det vil sige, at jeg har en lille drawdown lige nu på $25, og det er den her, I virkelig skal holde øje med. Det I kan se her, som sagt, det er jo netop, at den kører stabil. Hvis equity her falder kraftigt lige pludselig, jamen så er der måske noget, I skal være opmærksom på, og allerede forudindtaget, når I begynder at handle, sige, jamen hvis den har et fald på mere end eksempelvis 15%, jamen så trækker jeg mine penge ud, for jeg har ikke lyst til at miste det hele. Og jeg siger 15% på den her, fordi at den højeste drawdown, der har været indtil dato, det er 13, så I skulle gerne være nogenlunde godt dækket der. Men efter den første måned, så skulle man gerne have tjent ind, og så kan man sige, at man kan godt lægge lidt til på, hvad man kan tåle, og så udnytte den gevinst, man har til det eventuelle tab, man får, sådan at man kan få alle sine penge ud, så den risiko, man tager, det egentlig er gevinsten. Det er sådan, jeg selv handler, når jeg handler. Hvis vi finder ud af, jamen nu vil I gerne have jeres penge ud, så trykker I ganske enkelt bare på Remove Funds. Igen kode, trykker det mængde penge ind, I gerne vil have fjernet fra kontoen, og så kører det faktisk direkte over i jeres konto, det der hedder My Wallet heroppe igen. Og hvis I så skal have dem ind et andet sted, eller have dem hjem, jamen så er det bare at gå ind og vælge en overførsel, og så sende dem hjem under withdrawal her. Jeg håber, at I har fået lidt ud af den her video, og jeg siger tak for, at I kiggede med. Jeg vil selvfølgelig også lige sige, at hvis I har spørgsmål, så skriv lige til mig på ha@am-service.dk, eller på især, hvis det er omkring valutahandel, så er det ha@daytrading4tal u.dk.